Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er ved Osborg Brick her. Og i dag, guys, skal jeg simpelthen tjekke et custom set ud. Og det her custom set, det er for en gang skyld ikke et custom set, jeg selv har lavet. Det her custom set er simpelthen et custom set, der simpelthen er blevet lavet af en anden YouTuber. En engelsk YouTuber, der hedder noget med Boss Bricks. Jeg skal nok lave et link ned i beskrivelsen til ham. Han laver nogle virkelig, virkelig gode custom sets. Og ja, jeg vil sige, at meget gerne må hoppe ned og tjekke ham ud, fordi, ja, nu viser jeg lidt hans sæt, men han vil nok selv blive glad for, hvis I så hans video, hvor han også taler om sættet, så, ja, I må meget, meget gerne hoppe ned og tjekke ham ud. Men i hvert fald, han har simpelthen lavet sådan et custom set, der passer til Falcon and the Winter Soldier, så, ja, og han har gjort et fantastisk arbejde, men i hvert fald er det her simpelthen set nummer 75980. Sætnavnet er simpelthen Flag Smasher Final Battle. Og i det her custom set er der simpelthen 488 klodser med. Og i det her set er der simpelthen 5 minifigurer med. Lad os tjekke det her sindssyge custom set ud fra Boss Bricks. Det første build, jeg lige vil vise jer, som Boss Bricks har lavet til det her set, eller det her custom set, er simpelthen sådan her en fed helikopter. Den her helikopter bruger nogle rimelig fede pieces, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg elsker virkelig det her sorte color scheme. Selve helikopteren har den her kæmpe stud shooter, som kan skyde virkelig mange studs af på én gang. Man drejer den bare, og så rører studsen af. Og han har taget designet for sådan her en Avengers-helikopter, der var med i Avengers-basen for 2019. Han har taget helt det samme design, men han har bare prøvet nogle andre farver på. Jeg synes, det er en lille smule sjovt, men jeg synes faktisk også, at det er helt fint. Han har valgt at tage et andet build, fordi jeg ved, hvor hårdt og hvor svært det er nogle gange at lave custom sets. Og jeg tager skam også masser af andre builds. Men i hvert fald er der plads til en figur. Der er den her kæmpe stud shooter, og ja, det var det her helikopter build, som man simpelthen ville få med i det her custom set, hvis det her custom set var et rigtigt set. Så Boss Bricks har simpelthen også valgt at proppe en motorcykel ind i det her set, og den her motorcykel skal forestille den motorcykel, som Bucky Barnes kører på, eller den som Bucky han simpelthen kører på, så ja, det er bare sådan her et helt standard motorcykel piece, som Lego har brugt før. I det her sæt får man også en kegle med, og sådan her noget haren, hvis man kan sige det på den måde. Og ja, det synes jeg er fint nok, hvis jeg selv skulle sige det, at de her små ting også er med i det her custom set. Så ja, lad os tjekke det næste build ud. Det næste build, vi simpelthen har, er simpelthen sådan her en kæmpe SWAT-vogn, som der er med i det sidste episode. Så ja, og den her vogn, det er bare en ja, helt standard SWAT-vogn i sort. Jeg synes, han har gjort et rigtig, rigtig godt arbejde, med den her bil. Altså sådan, han har gjort et virkelig, virkelig godt arbejde med den. Den ser virkelig, virkelig fed ud, og ja, overall kan jeg rimelig godt lide, ja igen, den måde bilen simpelthen ser ud på. Det, den her kegle, I kan se, det er bare, ja, ligesom den kegle, vi lige før kiggede på. I alt det sættet får man 2 kegler med, og så 2 af de her hegn med. Så noget af de her hegn, I kan se, var også det, I så på det andet billede. Bare lige, så I ved det. Men i hvert fald, i sættet vil man simpelthen få helikopteren med, motorcyklen med, bilen, og så det her hegn og 2 kegler. Og så vil vi kigge på det sidste build, man simpelthen også vil få med i det her sæt, hvis det her var et rigtigt Lego-sæt. Og ja, det build vil jeg ikke lige afsløre, hvad er, men lad os kigge på det nu. Så det sidste build, jeg simpelthen har for den her video, og det sidste build, jeg bare lige mangler at vise, er simpelthen sådan her en høj stillads ting, hvis man kan sige det på den måde. Og ja, jeg synes, han har gjort et rigtig, rigtig godt arbejde igen med det her stillads. Jeg synes, det er fedt, han har valgt at lave det her stillads, fordi man kan sætte en masse minifigurer her på stilladset på en masse seje måder. Og det har han skam også gjort på det her billede. Her kan I se et billede, hvor hvad hedder han nu, Jen Walker, jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder, i hvert fald Walker, kæmper mod hende her pigen, jeg heller ikke rigtig lige kan huske, hvad hedder, det er lidt tid siden, jeg har set Falcon, så det må jeg lige leve med, men i hvert fald den her scene, hvor de kæmper
mod hinanden. Det er rimelig fedt, at man sådan kan recreate det, hvis man kan sige det på den måde. Og ja, overall synes jeg, det er fedt, at han har proppet alle de her stats, så man kan placere en masse figurer på en masse forskellige måder. Så den første figur, vi simpelthen tjekker ud, er simpelthen Falcon Captain America. Og den her Falcon Captain America er den mest sindssygeste custom minifigur, jeg næsten nogensinde har set. Prøv lige at se alle de her detaljer. Den her custom Falcon Captain America har armprinting, footprinting, do-molded legs, en masse fede prints på brystet, også et rimelig fedt print i ansigtet, og så bruger den her Falcon simpelthen sådan her et fint hairpiece. Man får simpelthen også nogle vinger med til den her Falcon, og prøv lige at dyrke de her vinger seriøst. Det er sådan her et piece, som Lego også har brugt før. Jeg tror også, de har brugt det i et Captain America and the Winter Soldier set, men jeg er en lille smule i tvivl. Hans accessory er simpelthen Captain America's stjold, og overall igen, synes jeg, den her figur er en af de mest sindssyge custom minifigurer, jeg nogensinde har set seriøst. Næste minifigur, vi har, er simpelthen Winter Soldier slash Bucky Barnes. Og den her figur er også rigtig, rigtig sindssyg. Så den her figurs accessory er en helt standard kniv. Den her figur har nogle rimelig cool prints. Den her figur har selvfølgelig et armprint, som der skal ligne Bucky Barnes hånd. Den her metalhånd, han nu har. Han bruger det her rimelig standarde Lego City hairpiece. Jeg synes, hans ansigt er rigtig, rigtig fedt. Og det her ansigt ligner rigtig, rigtig meget skuespilleren og selve Bucky Barnes for selve film. Så ja, jeg synes, at Boss Briggs har gjort et fantastisk arbejde igen med den her mega, mega fede Winter Soldier minifigur. Nu har vi simpelthen John Walker slash The Fake Captain America. Og jeg måtte nødt til lige sige det der, fordi ja, jeg hader virkelig, ja, Walker i selve filmen. Eller sådan hader. Jeg synes, han er en rigtig fed karakter, men jeg hader ham sådan, fordi ja. Han lader så meget, som om han er Captain America, men han er bare ikke Captain America. Så jeg var nødt til at lige lave den joke. Men i hvert fald synes jeg, at Boss Briggs har igen gjort et fantastisk arbejde. Der er en masse, masse fede prints. Selve benene er do-molded, og det er det samme med armene. Jeg ved ikke, om man kan sige, der er armprinting. Det er dog egentlig ikke, men do-molded arm er sådan stadig rigtig, rigtig fint. Han bruger det her hjelmepiece, som Captain America bruger, bare med et lidt anderledes af. Og så har han simpelthen to ansigter, og hans accessory vil også være et Captain America stjold, som måske nok vil være det fake, men altså, ja, det fake lignede rimelig meget det rigtige, men i hvert fald, han har to ansigter, et hvor han smiler, og et hvor han ser rimelig seriøs ud, og det er også rimelig fedt at se. I hvert fald, lad os gå videre til næste figur. Carl Morgan er den figur, vi simpelthen har nu. Sorry, jeg ikke lige kunne sige hendes navn helt rigtigt. I hvert fald er den her minifigur en rimelig basic minifigur. Men jeg synes stadig, at Boss Briggs har gjort et fint arbejde med den her figur faktisk. Så den her figur har nogle printing, sådan, hvad hedder jeg nu, på benene. Og så er der også, tror jeg, noget printing på tæerne. Jeg ved det ikke helt, altså tæerne er sorte, så man kan godt sige på en måde, det er et print. Jeg ved ikke helt, om man kalder det do-molded tæer. Jeg ved det ikke helt. Så ja. Men ja, hun har noget fint nok printing på selve sit bryst. Hun har det her nye ansigt, tror jeg. Jeg tror ikke, det er et gammelt ansigt, men det kunne måske godt være Hermiones ansigt. Jeg er en lille smule i tvivl. Og så tror jeg måske faktisk, at jeg også bruger et nyt hairpiece. Jeg synes ikke, Boss Briggs har gjort et så fantastisk arbejde på med hairpieceet, men ellers har han gjort et godt arbejde med den her figur. Og ja, det er ikke hans skyld, at figuren er basic, fordi selve Carl er basic i selve serien. Så ja, han har gjort et rigtig godt arbejde. Bat-truck er simpelthen den sidste minifigur, vi simpelthen har, og den her minifigur kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Så jeg elsker virkelig alle de her prints, der simpelthen er her på selve brystet. Så ja, jeg elsker bare den her lilla farve, der bare skinner ud i ens ansigt. Jeg synes også, benene er rigtig, rigtig fede på den her minifigur. Det er fedt, at der er noget sideprint, og så er det også fedt, at benene er do-molded. Ansigtet ligner også virkelig, virkelig godt Bat-truck, men jeg synes godt, han kunne have fået sådan her et tyndt Lego City hairpiece på, eller sådan noget, fordi jeg synes, at han har i hvert fald rimelig meget hår her i filmen, og altså her i serien, og i nogle af de andre film, hvor vi ser ham. Og så glemte jeg også lige at sige, at hans accessory simpelthen er bare en pistol. Så ja.
Og her kan I simpelthen se alle de forskellige bøvl samlet. Så ja, overall synes jeg, at det her sæt er rigtig, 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 rigtig godt lavet af Boss Briggs. Jeg synes, han har gjort et fantastisk arbejde med alle bøvelsene. Helikopteren er måske lidt kedelig, men jeg synes, at det er fint nok, at han har taget et bøvl, Lego Marvel allerede har lavet, og så bare lavet farverne en lille smule om. Fordi det er sådan noget, Lego Marvel faktisk også selv måske kunne finde på, hvis de ville lave sådan her et sæt. Jeg ved det selvfølgelig ikke, men det tror jeg bare godt, at Lego Marvel kunne finde på. Fordi Star Wars har gjort det før. For eksempel i The 501st Battle Pack var der sådan her en speeder, man fik med, og den har de simpelthen bare lavet om til nogle andre farver i Bad Batch-skibet. Så Lego har gjort det før, så jeg tror også godt, Marvel kunne finde på det, hvis Lego Star Wars har gjort det. Men i hvert fald, det er også ligegyldigt. Selve trucken er rigtig, rigtig fed. Jeg elsker det der stillagsbølt. Figurerne er også virkelig, virkelig godt lavet, og Boss Briggs, jeg ved godt, du højst sandsynligt ikke ser den her, fordi du ikke forstår dansk, men du har gjort et fantastisk arbejde med det her sæt. Det skal du bare vide. Og jeg indrømmer, at du er 5 gange så god til at lave sådan her nogle custom sets i forhold til mig. Så ja, jeg vil bare sige, godt gået. Men i hvert fald, det var alt for videoen, guys. Undskyld, jeg ikke lige har lavet nogle videoer længe. Det er fordi, jeg er på sådan her en sommerlejr. Så de må jo lige leve med. Men næste uge, så kommer videoerne ind igen. Daily upload, eller ikke daily upload. I hvert fald 3 videoer om ugen eller sådan noget. Så ja, bare rolig. I kan bare vente. Der kommer en masse videoer snart. Og jeg kommer i hvert fald til at lave flere af de her videoer, hvor jeg viser sådan her andre folks custom sets. Og det håber jeg, I har det fint med, fordi jeg synes selvfølgelig stadig, det er fedt selv at lave custom sets. Men det er bare rigtig, rigtig hårdt. Så nu synes jeg også bare, det er fedt at sidde og snakke og sige min mening om andre custom sets. Ligesom jeg gør om sets normalt. Men igen, det var alt for videoen. Jeg håber, I synes var god. Husk at smide like button og subscribe. Og så vil jeg bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Der kommer mange flere videoer i fremtiden. Så ja, jeg vil bare sige bye bye.